jeg er Nikolaj fra musikonline.dk. I denne video vil jeg gerne vise, hvordan vi kan lære at spille en shuffle-rytme her på trommesættet. Det jeg kommer til at gennemgå om lidt, har jeg skrevet ned på et nodeark og lagt ud på hjemmesiden, som du er velkommen til at downloade til eget brug helt gratis. Shuffle-rytmen er ret populær inden for blues og inden for gospel-genren, og det som kendetegner den er, at den lyder som et tog, der kører hen over nogle bump på skinnerne. Det lyder sådan her. Dam dam, dam dam, dam dam, dam dam. Når jeg spiller denne her shuffle-rytme, så tæller jeg i trioler. Det vil sige, at jeg tæller 1 triol, 2 triol, 3 triol, 4 triol. Nu vil jeg starte med at spille rytmen her på hi-hattet. Og når jeg tæller samtidig, lyder det sådan her. 1 triol, 2 triol, 3 triol, 4 triol. Og prøv at lægge mærke til, at jeg udlader ordet tri, når det er, at jeg spiller på hi-hattet. Så det lyder sådan her. 1 triol, 2 triol, 3 triol, 4 triol. Så kan jeg tilføje en stortromme, så det lyder sådan her. Så kan jeg også tilføje en lille tromme. Så kan jeg lave en variant af denne her shuffle-rytme. Jeg kan også spille den her shuffle-rytme i en mere populær udgave, hvor jeg laver en accent på stortrommen. Det vil sige, at jeg spiller lidt kraftigere på stortrommen. Det var en introduktion til shuffle-rytmen på trommesættet. God fornøjelse med det, og vi ses i næste video.